Vi skal lige på krogen. I Assens bor den 52-årige Niels Pangler. I lokalsamfundet og vagabundkredse går han under navnet Lærlingen. Hvad så, møghundenølle? Der får simpelthen ikke bedre øl her på Fyn. Og så er ikke nok med det. Så bliver det brygget her i byen. Og vi skal jo prøve at passe på vores arbejdspladser her jo. Hvem der nu har et arbejde. Jamen, jeg sidder nede i Tofgården. Og der er nede næsten hver morgen. Og henter mig en morgenbajer. Eller to. Men det er samtidig, at der er nogle af hans kunder, de er ikke så meget for, at jeg sidder her. Sådan. Så må jeg finde et andet sted jo. Der er nogle af dem, der er bange for hundene. Og så er jeg måske ikke lige sådan i den omgangsreds, de færdes i. Sådan, hvis jeg må sige det sådan. Jeg falder nok lidt uden for normerne. Kan du have en tøjl? Jeg har tænkt mig, at jeg skal på kommunen og søge om, om ikke jeg kan få nogle børnepenge eller sådan noget, et eller andet halløj til, fordi jeg har sgu ikke råd til, at de drikker alt det øl der. Jamen, det er jo en slags børn, jo. Ja, dem har jeg sgu egentlig også nok af. Jeg har da to døtre og tre børnebørn i en alder 52 år. Jamen, det er ikke, altså, hvis jeg først skal være helt ærlig, at det er hverken min mor eller mine børn eller mine børnebørn har jeg ikke rigtig noget kontakt med. Det er så fisk fornemt, så det hele det kunne være nok. Lærlingen kommer oprindeligt fra Husum på Sjælland. Det er så skovpavillonen, der ligger derinde. Mine forældre blev skilt. Så jeg kom på noget med et skolehjem, der hed Emdrup Gård. Efter skolehjemmet endte lærlingen på et landbrug mellem Ringkøbing og Ulfborg i Vestjylland. Der kunne jeg godt lide at være. Pas gris og køre traktor og alt muligt her over værk. Det var vældig fint. Jeg mener, jeg var 17, da jeg rejste overfra. Derefter tog lærlingen hyre på en fiskekutter, hvor turen gik til Grønland. Det kunne lige så godt have været ude i Lillebælt, man har ligget og fisket derude, men nu blev det op ved Grønland. Jeg ved ikke, om der er nogen, der nogensinde har prøvet at skære ud og stå med sådan en stor træklods på en skifte og banke is af for, at kutteren den ikke skal vende rundt der, sådan, mens man har haft trålet i vandet. Og så er det delen ikke sjovt længere. Det blev for koldt, det gik ud over benene og skuldrene, og så kom jeg hjem og var på sygehus, og lægen på sygehus og en socialrådgiver, de havde fået tilkendt mig førtidspension. Og så har jeg sådan rendt rundt og kløet mig i røven lige siden. Og det har da været meget hyggeligt, men til tider trist. Lærlingen har livet igennem været hård ved sig selv. Og til tider har han også været på kant med loven. Et besøg på Doctors Pop i København tilbage i 80'erne sendte lærlingen en længere tur bag trammer. Det var en, der sad og førte sig frem og gjorde ved, og så til sidst så blev jeg sgu lidt træt af ham, så knaldede jeg ham ind på panden. Og så faldt han død ned i barstolen. Det var ikke så godt. Det fik jeg så ikke så årsvinkel for. Indtil de havde doseret ham, så viste det sig, at han havde dårligt vært i hjert. Han kunne lige så godt have væltet død ned af barstolen helt af sig selv. Så jeg nøjes med at få 6 måneder for det. Der har været nogle sure perioder. Det har alle mennesker vel. For at få dagen til at gå, har lærlingen forskellige tilholdssteder rundt i Assens by. Jeg sidder nede bag ved rutbilstationen, der hvor Børge har en campingsvogn, og jeg har en campingsvogn, og ja, der sidder vi samtidig herinde på stykker eller tre og hygger os. Det er et fristed, for hvor vi kan sidde i fred og ro og drikke en bajer og ikke genere nogen. Men et af lærlingens yndlingssteder er ved byens stolte Varetegn. Nede ved Peter Willemoes, vores søhelt, der sker samtidig mange ting hernede. Vi holder lidt øje med, hvad der foregår her. Så kommer der sådan en pæn ældre dame derovre. Hun går kapgang. Jeg er førtidspensionist, og jeg sidder her der alle steder og drikker mig en bajer og noget eller højt og værker. Det er der nogen, der ikke bryder sig om. Jamen, jeg tror folk, de tror, jeg er en idiot. Og ved du hvad? Det må de som en gerne gøre. Så er jeg det mindste et eller andet. Jeg var jo førtidspensionist allerede dengang, jeg kom til byen. Så spurgte jeg, om ikke jeg kunne få sådan et job som gadefejer, sådan bare 3-4 timer om formiddagen, som man havde et eller andet at stå op til. Det kunne bestemt ikke lade sig gøre. Altså, jeg vil gerne, men kommunen er åbenbart ikke interesseret i, at man prøver på at aktivere sig selv. Jeg havde sådan set spekuleret på at gå derop en dag, sådan, for jeg har da et par spørgsmål, jeg godt kunne tænke mig at spørge om. Jeg vil spørge om, hvorfor fanden vi ikke har et eller andet sådan varmestue eller sådan noget, et eller andet sted, hvor man kunne gå ind og få noget at spise, og
sidde og spille slag kort eller dam og mølle eller skak eller et eller andet halløj. Der er der mange ældre, der godt kunne tænke sig sådan et sted. Og det var da også meget rart at kunne komme ind og læse dagens avis. Jeg har ikke penge til at købe avisen hver dag. Det er sjænkerdrikkeriet, hvis man kan sige det sådan. Ja, jeg skal ind på Strandkroen, ind på mit kontor, og se om det skulle være en øl eller to. Det er jo rart, at nogen, der lige tager sig lidt af, om man eksisterer stadigvæk, eller man skal have en kasse at ligge i, og hvordan det ser ud med det. Jamen altså, mit kendskab til Pangler, det er jo, at han kommer jo nogle gange herned klokken tidlig om morgenen, hvis det er for koldt udenfor. Går der ikke noget af mig, fordi han sidder der og kavler løs om alt og ingenting. De chikanerer mig altid hernede, de gør. Skal vi skål, vi to? Skål. God dag. Tak, og i lige måde, Niels. Der kommer mange dejlige, rare mennesker, som jeg godt kan lide at snakke med. Og formoder også, at de også godt kan lide at snakke med mig, for ellers så havde de vel ikke snakket med mig. Det er det ikke. Tusind tak skal du have. Mest fremdeles, så er hun sød. Jeg kan jo ikke fortælle ham, hvordan han skal leve sit liv. Nogle gange så er han faktisk kontrær. Der er nogle gange, så er hun dælme ikke til at være i værtshus sammen med. Det er dælme ikke nemt. Jeg skal ikke op klokken 5:30 om morgenen, og jeg går i seng, når det passer mig. Det er, når jeg har fået bajer nok. Jeg synes, jeg har det rart her. Jamen, vil du være dårlig? Jeg har det meget godt med at vågne op og opdage, at jeg ikke er død. Lærlingen er glad for hver ny dag. Når vejret er til det, besøger han sin gode ven, Børge Sønderjyde, bag Assens skibsværft. Så. Hvor er der dog dejligt fredelig her. Skål. Jeg skal lige have brugt dem af. Værsgo. Det er godt med en kop kaffe, ikke? Næp. Det er jo 30 kop i sådan en kande. Da lærlingen fik førtidspension på grund af livet som fisker på Grønland, valgte han livet som vagabond på de danske landeveje. Den er gået rigtig mange kilometer. Indtil han i 1995 endte i Assens ved et tilfælde. Det var fordi jeg mødte Jette og Preben Bigfoot på Egeskov Marked. Og så spurgte de mig, om jeg kunne høvle guld af. Og sagde, det kan jeg sgu sagtens finde ud af. Altså, det har jeg da prøvet 2-3 gange før. Jeg kom ikke videre. Der var jo hav, strand, skov. Der er det hele. Det skulle ikke være sådan, at hvis man spørger pænt på en høflig måde, ja, at man kunne få lov at ryge en pibe tobak her. Så vil jeg lige finde piben frem. Men det er lidt småt med pengene i øjeblikket, sådan, så er det lidt billigere at ryge tobak. Så snupper jeg sådan en pivefuld der. Så vil jeg hellere bruge de sidste 10 kroner, jeg har til dyrlægen. Men hunden skal ikke mangle overhovedet. Det har været tro tjener, den her. Den har været i Skagen. Den har været i Sønderborg. Jeg har da prøvet at rende rundt med en lomme, der har været temmelig tung. Sådan. Jeg har også prøvet at rende rundt med en lomme, der var tom. Odder Barnevognsfabrik. Made in Denmark. Den må maksimalt bære 10 kilo. Det er utroligt, man kan samle sammen i sådan en barnevogn. Når man går ind til Vejle, der ligger der sådan en stor resteplads, hvor der er sådan en brovægt. Der var den 109 kilo. Skal jeg lige indrømme, jeg havde godt nok 30 bajer til at stå ovenpå også. Det har været sjovt ude på landvejen, og det har også været hårdt. Men jeg beklager mig ikke. Når man går sydpå, fra Vejle af, ned fra havnen af, så går det fanden fløjt op ad bakke, det gør. Det er liv, man selv bestemmer. 5,5 kilometer, du, hvor det går opad. Man er langt væk fra mennesker, og man er tæt på mennesker. Og det bestemmer man helt selv. Og 110 kilo, så stopper man altså ikke på midten, du. For så kommer du ikke i gang igen, du. Der er det bare hele vejen opad. Og så når du kommer op på toppen, så sætter man sig ned og drikker en bajer. Jeg kunne godt tænke mig at tage mig en tur sådan en fyn rundt med barnvogn.
Men jeg tror bare ikke, jeg kan holde tiden længere. Det går ondt i bentøjet. Det går ondt i skuldrene. Det går ondt i ryggen, du. Det gør ondt alle steder. Det er kul. Lærlingen nyder sin førtidspension i Assens. Men det er med store afsavn til det, der var engang. Men jeg savner det. Kære venner og veninder, så er det fyraften. Så er det slut for i dag. Går vi hjem.